Ja, jeg tænker sådan lidt på, at jeg skulle stille jer et lille bitte at ja, jeg elsker dyr, og jeg elsker marsvin. Jeg elsker hunde, så ja, de to ting er min yndlingsdyr. To ting. Og så elsker jeg også at nusse med. Ja, og alle dem, der elsker dyr derude, skriv jeres eller skriv jeres yndlingsdyr. To dyr, der er yndlingsdyr. To. Og så kan I jo, så kan jeg jo spørge, om I skulle, så kan jeg spørge og stille jeres spørgsmål, og hvad den spiser, eller hvad den gør. Så ja, held og lykke der. Bye.